Bare tage det gamle hul. Der er nogle gange lidt bedre. Det er den nemlig. Og så først, så kører jeg ind til den har samlet godt med smuler hernede. Ja. Det samler jeg indvendigt her. Og så er det, når jeg begynder at... Jeg godt have til at ryge lidt mere. Ja, det går stærkt nok alligevel, men det er også fordi, det er stort. Det er rimelig tykke pinde, så der er en del friktion på sådan en runde. Og så presser jeg op i tolden, og så giver jeg den lige gas et stykke tid, og så lige, hårdt ned på den halve. Nu kommer brandvæsen snart. Det lugter faktisk godt, det røg der. Den er fuldstændig stille og roligt af, jeg husker, hvad man gør med den. Løfter den bare det forsigtigt. Så har du gløden. Så bygger et lille bål omkring det, eller hvad? Nej. Så har man gløden, og så er det så, man skal bruge noget tænder til at fyre op med. Ja. Jeg prøver at se, om jeg kan lave noget af fæderslik.